interrupt this broadcast to bring you the following breaking news story. Comic books made me who I am today. Tegneserier er fantastiske, og derfor så er det en fornøjelse, at vi har en perlerække af tegneserier i dag, vi skal snakke om. Og det er Mads Blum, og jeg hedder Dennis Jakob Rosenfeldt. Og sammen er vi Tosset med tegneserier. Og du har jo den første. Jamen det har jeg. Og altså, i Tosset med tegneserier, der kan vi jo rigtig godt lide gode tegneserier. Men vi kan også godt lide, når der sker noget nyt. Og det er faktisk det, vi skal snakke om først, fordi der er jo, der er jo en del forlag, der udgiver tegneserier på dansk. Men der kommer stadigvæk nye til, og ja. Det forlag, vi skal starte med at snakke om, hedder Hunov og Hafgård. Ja. Og det er et ret nyt forlag, Dennis. Ja, det synes jeg godt, vi kan sige, det er. Fordi de begyndte at udgive i 2019. Ja. Og jeg har faktisk ikke været så opmærksom på dem, men man må sige, at de på rimelig kort tid har udgivet en række ret interessante aktuelle tegneserier, og vi skal snakke om tre af dem i dag, og det er sådan et nyt format, vi prøver at se, om det fungerer, så vi snakker sådan meget kort om den. Ja. Og det giver også mening, fordi at det, der kendetegner Hunov og Hafgård, det er vel indtil videre i hvert fald. Vi kan ikke vide, hvad fremtiden bringer, men fra 2019 til nu, det er, at det er kortere tegneserier sammenlignet med, hvad man ellers ser. Og måske kan man sige, at der er sådan lidt en fælles tråd med noget science fiction og noget lidt kulørt. Men samtidig så har det også et forlag, der synes jeg har markeret sig med sådan en meget klar indie-vibe. Ja, altså, så absolut. Det er sådan med en ny, moderne sensibilitet. Og man kan måske starte med at sige, altså fordi det er den, vi går sådan længst tilbage, det er Ina Corneliusen, som mange jo sikkert kender, og hun har udgivet tegneserier efterhånden en del år. Ja. Og hun har udgivet en tegneserie, som hedder Der findes ikke monstre. Ja. Men det gør der jo. Det ved I. Kan ikke stole på den titel. Nej, det ved Ina også godt. Og det fede ved det er jo, at Ina har jo sådan en meget ren og blød streg. Ja. Og nogle gange, når jeg sådan fortaler mig, så kommer jeg nærmest til at sige, at det er sådan en barnlig streg. Mm. Men det, som jeg nok i virkeligheden mener, det er, at det er sådan en meget blød, rund og cartoonig streg, som får sådan et... altså, den egner sig virkelig, virkelig godt til sådan nogle børneserier. Ja. Og der, hvor jeg så synes, at hun jo twister det på genial vis, det er jo, at rigtig mange af hendes historier er jo egentlig ikke på den måde sådan børneagtige. Ja. Og så, på den måde kan man sige, at så... jeg tror, jeg har sagt det før, at min gamle billedkunstlærer, hun sagde altid, form og indhold skulle stemme overens, og så havde man god kunst på den måde, ikke? Og det siger Ina på en eller anden måde skråt op til, eller hvad kan man sige, ikke? Jamen, så på den måde, så støder de sammen, men de støder sammen på den helt, helt rigtige måde. Ja, og det synes jeg faktisk især gør sig gældende på sådan en meget altså, tvetydig måde med, der findes ikke monstre. Ja. Som jo handler om en mor, der har et lille barn, og barnet mener, at der er et monster under sengen, og så skal mor ligesom komme ind og redde, og vi skal ikke spoil for meget, for som sagt, så er det meget korte fortællinger, men vi kan godt sige, at moren i fortællingen, altså... indleder jo et nærmest erotisk forhold til det monster, som jo faktisk er under sengen, ikke? Jo, det kan vi godt sige. Og det kan man jo sige, det er jo ikke typisk noget, man ville finde i en børnehistorie. Og det bliver kun mere kompliceret altså herfra. Altså, der er virkelig mange lag og fortolkninger, og det henviser også til mange af de her sådan, følelser, jeg tror, man får som førstegangs mor, at... der er selvfølgelig al den her kærlighed og så videre, men der er også nogle lidt forbudte følelser, og nogle, når, hvor det ikke er så fedt. Og det er det, som hun på sådan en meget symbolladet måde, men også meget underholdende måde, lader skinne igennem i den her tegneserie. Ja, absolut. Den kan vi rigtig godt anbefale. Vi vil ikke sige mere om den. Det vil være synd. Ja. Den næste er så også noget, der, hvad kan man sige, indtil videre karakteriserer forlaget, netop at det er, altså det er jo, det er jo primært danske udgivelser, altså det er dansk skabte udgivelser, og Coffee Break hedder den næste, og den er skabt af Magnus Merklin, ja.
Og det er jo sådan en, hvor man siger, at forlaget giver også helt nye talenter muligheden for at komme ud. Fordi Magnus, han læser på Graphic Storytelling i Viborg og er ikke færdig endnu. Men har alligevel nu en fuldt udgivet tegneserie under bælte. Så yay, Magnus. Ja, det er da mega fedt. Det kan vi sige. Ja, og har sluppet afsted med, at den er på engelsk, ikke også? Jo, det er sådan en anden ting, at den som også giver det der indie-vibe for forlaget, at det er sådan, om hvis det skal være på engelsk, så gør vi bare det. Ja, og om det er fordi, at forlaget har en ambition om, at tingene skal komme længere ud, eller om det måske i virkeligheden er kunstneren selv, der, jamen jeg vil fortælle den her historie på engelsk, det ved vi ikke, men det fungerer meget godt. Ja. Og det er jo, altså, den er også meget kort, så det er virkelig svært ikke at spoile den, men man skal tage titlen Coffee Break meget alvorligt eller direkte, fordi det er en historie, der tager udgangspunkt i kaffe. Misbrug er næsten tilbøjelig til. Og ustyrlige mængder sex, kan vi også godt sige. Så ja, og den hedder jo også, altså hvis vi skal prøve at, på vores bedste valbyengelske oversæt, så alluderer den jo til det her kaffepause, men det er også en kaffebremse. Ja. Kaffebremser, dem har jeg ikke haft så meget af, men hvis de er ligesom med i... På dansen, når du siger bremse på den måde, så får det også en... Kan det få en uheldig kommentar? Ja, lige præcis. Det er en... jeg ved ikke, om man kan sige, det er sådan lidt Twin Peaks, David Lynch-agtig inspireret indie-fortælling, som kommer ind i nogle af de her sådan mørke ting, som hvad ved jeg, stress og pres kan forårsage, og så binder det sammen med, som sagt, en masse sex. jeg synes, det var en dejlig forfriskende kort, igen med en masse lag, som jeg synes tegner godt for, at Magnus han er klart en dansk tegneserieskaber, som vi skal holde øje med. På samme måde, som vi jo allerede nu holder øje med Hunover Hafgård. Ja, absolut. Og i øvrigt vil jeg lige nævne, synes jeg, den er rigtig fedt tegnet. Ja. Altså Magnus Mærkelings der. Og så har vi en til fra Hunover Hafgård. Ja, det er den sidste, vi har med i dag. Altså, og det er jo netop, som du sagde, den har en engelsk titel, To the Bone. Ja. Og det er Craig Frank, der står bag den, og så Axel Stuttgart. Og det lyder også rimelig internationalt, og jeg, hvis jeg ikke husker helt forkert, så er Craig Frank, begge herrerne er ikke vorhar. Det tror jeg godt, vi kan sige, uden at vi provokerer nogen. Og Craig Frank, han har været i tegneseriemiljøet en del år. Ja. Og det er tydeligt, at den her To the Bone er sådan en horror-tegneserie, som altså helt klart er inspireret af klassiske EC-udgivelser. Ja. Så det er sådan en eventyrlig sci-fi-historie, tidsrejse, det som man også i gamle dage vil kalde en cautionary tale. Det kan man roligt sige. Be careful what you wish for, you just might get it. Ja. Og det er også en overraskende tegneserie, altså ligesom rigtig mange af de her EC-gyser tegneserier, de netop havde sådan en twist-ending. En O. Henry-ending. O. Henry. Jamen, vi er ikke helt ude i O. Henry. Men det var det EC. Lige præcis. Det kan man jo høre meget mere over i vores søster-podcast, Supersnak, som har haft et afsnit om EC Comics, som især er værd at høre i forbindelse med, hvis man tjekker den her tegneserie ud. Ja. Jeg vil ikke spoile mere handling, men det er også en, jeg synes, var virkelig fedt tegnet. Altså også ret, altså den er moderne tegnet. Den har den der indie-vibe, men historien er klart på en måde inspireret af ældre dato. Selvom den også 50'er-agtig, men den tager også noget helt, helt aktuelt op, som han har sagt, rimer på mundbind, og som vi ikke kommer til at snakke ret meget mere om i det her afsnit, eller forhåbentlig nogensinde. Ja. Det var Hunover og Hafgård. Vi siger velkommen til et nyt forlag der. Det gør vi i den grad, og vi ser frem til nye spændende udgivelser derfra. Den næste tegneserie, vi har med, det er Anes Anfald. Og den er også lidt anderledes. Det må man sige. Den er i hovedet sådan, at den er skrevet af Lene H.S. Toscano, og tegnet af Erik Petri, og udgivet af Komiteen for Sundheds-
oplysning. Her er det lidt specielt. Og ja, Kitri kender vi måske bedst som, som illustratoren, ja, af Kenneth Bjørnersens Antboy-serie. Ja, og også horrorfortællinger og sådan noget. Han har lavet sådan meget sådan til børn og, og unge illustrationer, ikke? Jo, og også altså, kendt i miljøet for at være sådan en virkelig, virkelig dygtig speedtegner, og ja, som er god til at omsætte alt fra konferencer til populær videnskab, og også videnskab, der ikke er så populært, til grafik og tegning under møderne, ikke? Altså, så han er virkelig en spændende tegner. Ja, absolut. Og Toscano, som har skrevet den her, er overlæge og journalist, og så er der ligesom også en redaktionel gruppe i ryggen, fordi det så er den her tegneserie beskæftiger sig med en sygdom og med en lidelse, som hedder PNES, som er psykogene non-epileptiske anfald, eller S'et gætter jeg så på, står for seizures, ja, men er blevet til anfald på dansk. Så vi møder Ane, som er en ung pige, der går i skole, har nogle gode veninder, og så går hun til svømning. Og da vi først møder hende, det er til sådan et svømmestævne, sådan lidt eliteagtigt virker det som, ja, hvor hun i en vending slår hovedet mod kanten af bassinet. Og i første omgang, så er det sådan lidt, det gjorde ondt, det var ikke så rart, jeg fik noget vand i munden og en bule. Men da hun så kommer hjem fra det her svømmestævne, så får hun det sådan dårligere og dårligere. Og da hun sådan tænker, så ligger jeg mig på sengen, så får hun et anfald, som hun ikke har oplevet før, som nærmest er, at hun mister kontrollen med sin krop. Så det er både, at hun ikke kan snakke, og det er som om hun kigger ud igennem nærmest sådan små huller i sine øjne, i stedet for ligesom at være rigtig til stede, og så også kroppen laver nogle bevægelser, som er uden for hendes kontrol. Og det er ligesom startskuddet på, at hun begynder at få de her anfald, og hun kommer på hospitalet, og man begynder at prøve at udrede, hvad er det, der er på spil? Har hun epilepsi? Skal hun have medicin? Hvad er det reelt, der foregår? Ja. Og hun har så det her med, at det bliver sværere og sværere for hende at have et socialt liv. Hun kan ikke gå til svømning, fordi hvis hun får et anfald under vandet, så er hun bange for at drukne. I skolen begynder lærerne at være mere og mere bange for at have hende til timerne, fordi hvad hvis hun kommer til skade? Og det samme med veninderne. Så oven i, at hun har den her uforklarede lidelse, så trækker folk sig socialt fra hende. Ja, det har meget store konsekvenser for hendes liv, faktisk. Ja. For hendes helt almindelige liv som svømmepige og skoleelev, ikke? Jo. Altså, og det er alt sammen noget, der ligesom er uden for Anes kontrol. Ja, hun er sådan lidt, og der er også den her så oven i købet, at hun er skilsmissebarn, så der er de her forældre, som sådan skal finde ud af at få det til at gå op, samtidig med, at de måske ikke er bedste venner lige i øjeblikket. Ja, ja, ja. Det virker som om, det lige er sket. Og så er det så simpelthen den her udredning, og hvad er det, der er på spil, og lige meget om hun får medicin eller ej, så bliver de her anfald bare værre. Og så synes jeg ikke, vi skal spoile, hvad den sådan bevæger sig hen mod, men det er jo selvfølgelig en oplysende tegneserie. Ja, fordi det som vi alluderede til, at den adskiller sig, det er jo fordi, det er en organisation, der ligesom har bestilt den her tegneserie, går vi ud fra, som skal forklare, hvad den her lidelse egentlig går ud på. Ja. Og den del af det, den fungerer jo fint. Det var nok ikke normalt, altså sådan de tegneserier, vi opsøger. Vores kommer oftere fra et almindeligt forlag eller en kunstner, men vi blev gjort opmærksom på den her, og vi bliver ret glade for den, fordi den fungerer jo faktisk, også selvom man ser bort fra alt det her, hvad kan man sige, organisationsagtige. Og jeg synes heller ikke, det fylder så meget, fordi det, de har gjort, det er, at de sidste par sider er så ren tekst, som er sådan mere forklarende med, at det åbenbart er noget, som en ret stor andel danske børn og unge lider under, uden at man ligesom, altså der er en lang proces med at finde ud af, at det er det. Så det er også derfor, den tegneserie ligesom er kommet. Ja. Jeg synes i høj grad, at det faktisk er Erik Petris bedrift, at den fungerer som tegneserie. Selvfølgelig er det et super godt greb, at hun går til svømning, fordi at de her anfald kan de så også vise som sådan bølger af vand, der langsomt overtager hendes krop, og sådan prikken i fingrene, og det hele er sådan visualiseret meget tydeligt, så man sådan faktisk nærmest kan mærke det på egen krop, hvordan det vil være og se sine forældre, men du nærmest er dybt inde i dit eget hoved. Og, det er lige præcis, det er de greb her, som gør, at tegneserien fungerer som en tegneserie, som jeg vil mene, at alle kan læse og få noget ud af, uanset om man er i berøring med den her sygdom, eller interesserer sig for den, ikke?
Og netop fordi den går ind og berører nogle af de her ting, som nærmest grænser til angst og usikkerhed i forhold til sygdommen, altså så skriver den sig jo ind i en tradition, som jo i det hele taget er meget op i tiden, lige fra Telgemeiers kvalme til mange af de andre serier, som kører, som jo handler om at være en almindelig pige eller dreng, som så bliver sat i nogle ekstraordinære situationer, men som flere også kommer til at opleve. Ja, og så synes jeg faktisk, at den var rigtig bevægende. Ja. Altså fordi det er så barst at se, hvordan at Ane, hun ligesom mister hele sin vennekreds og sine interesser og nærmest bliver isoleret derhjemme. Ikke? Ja, hun bliver dobbeltramt simpelthen. Ja. Og det gør, jeg synes, at det er absolut, selvom jeg kender heller ikke nogen, der lider af det her, så synes jeg, at det ender med at være en enormt vedkommende tegneserie, og virkelig, altså virkelig flot, synes jeg faktisk, Erik Pates tegninger. Og den er lidt anderledes også på den måde, at altså, man kan ligesom hente den gratis på nettet, fordi det er sådan en folkeoplysende tegneserie, og så kan man også, man kan også bestille den i papirform, og så betaler man faktisk ikke for tegneserien, men kun for forsendelsen. Ja. Så det er meget syret. Ja, men det synes jeg på begge måder. Ja, og faktisk enormt lækker trygt. Altså, det er ikke, det føles ikke som en sådan discount. På ingen måde. Så absolut værd at finde og tjekke ud. Det var, hvad vi havde til jer i det her afsnit. Vi er tilbage igen om 14 dage, og der kan vi godt afsløre, at der bliver det kulørt. Der er tordenguder fra Marvel, og så er der monsterkamp fra de interne danske linjer, og godt, det bliver det. Det gør det absolut. Vi ses. Tak fordi I så med. Comic books made me who I am today.